Velkommen til lidt blid yoga mod nakke- og skuldersmerter. Alt hvad du skal bruge er din måtte, og vi starter siddende på hælene. Så bare lige start med at tage et par store rul med skuldrene. Og læg mærke til, hvordan det føles i netop skuldre og nakke. Er der nogle steder, hvor du føler dig lidt mere fastlåst? Nogle steder, hvor du føler, du har behov for lige at holde positionen et øjeblik? Så gør endelig det. Bare lige læg mærke til, hvad kroppen har at fortælle. Og så skift retning med de her cirkler, så du også tager dem fremad. Prøv virkelig at tænke skuldrene godt op om ørerne, så der kommer en rimelig stor cirkel på. Godt. Lad så armene komme mod loftet. Lad hænderne mødes. Flet fingre. Og lad pegefingrene pege lige op. Vi tager et sidestræk. Så læn dig ud mod højre side. Og virkelig tænk længde på gennem venstre side af kroppen. Indånding tilbage op til midten, og udånding ud mod venstre. Før armene tilbage op, lad hænderne mødes bagpå. Igen fletter vi fingre. Tag en dyb indånding, send brystkassen frem, og med din udånding, så begynder at læne dig frem og ned mod gulvet. Så se, om du kan komme så langt ned, så panden kan nå munden, uden at du løfter ballerne for hælene. Hvis det ikke kan lade sig gøre, så hent endelig et tæppe eller en pude, så du lige har noget at hvile panden på. Og ellers er virkelig tænk på at sende hænderne op mod loftet og op over hovedet. Sådan så vi både får strukket skulderpartiet ud, og også får skabt lidt plads ind over brystkassen. Med en indånding, løft overkroppen tilbage op. Pust ud. Bøj så albuerne og før hænderne ud til højre side af kroppen. Tænk på at holde venstre skulder tung, og lad højre øre falde til højre. Så et stræk for hals og nakke. Og hvis du føler, du har brug for at komme lidt dybere, så kan du slippe med højre hånd, og forsigtigt lægge højre hånd på venstre øre. På den måde har vi lige lidt ekstra vægt til at holde hovedet nede med. Bare sørg for, at du ikke hiver eller flår i hovedet, men gør det lige så forsigtigt. Og slip med højre hånd. Før hænderne om bag på hovedet tilbage op til midten. Og så tager vi den modsat, så hænderne ud til venstre side. Træk højre skulder tilbage ned. Og lad venstre øre falde mod venstre. Tænk på at holde hagen i nogenlunde vandret, så vi ikke trækker den helt ned mod brystkassen eller omvendt helt om mod loftet. Hold en neutral stilling for nakken. Og igen, hvis du har brug for at komme dybere, kan du forsigtigt lægge venstre hånd på højre øre. Hold hovedet, hvor det er. Slip lige stille med hænderne, eller armene komme langs siden. Og så tager vi nogle halvcirkler med nakken. Så lad hagen falde mod brystkassen. Lad hovedet komme over til højre. Kig lige op mod loftet, og så send den tilbage igen. Så lige så stille kør fra side til side. Og igen, ligesom jeg sagde tidligere, hvis der er nogle steder, du føler, der er lidt mere fastlåst, nogle steder, du har behov for lige at holde den lidt, så gør endelig det. Lyt til, hvad kroppen har at sige. Lyt til dens behov.
og lad så lige stille hovedet finde tilbage op til midten. Find herfra op på alle fire. Og sørg for, at du har plads foran dig, eventuelt lige gå lidt bagud på munden. Og så begynder vi lige så stille at lade hænderne gå frem, så hofter bliver over knæ. Og så lader vi lige så stille brystkassen og panden smelte ned mod munden til puppy pose, hvalpestrækket. Vi skal have skabt lidt plads og bevægelse op omkring den øvre del af ryggen og skuldrene. Hvis du har svært ved at få panden ned og ligge, så igen hen endelig et tæppe eller en pude, så du har noget at støtte på. Vi holder et øjeblik her. Og bare tænk på at lade kroppen smelte ned i det her stræk. Dybe, rolige ind- og udåndinger. Og slap af. Læg mærke til, om du begynder at skubbe hofterne frem eller bagud. Som sagt, prøv at holde lige linje. Løft lige så stille hovedet igen, og lad hænderne komme tilbage ind. Sæt dig igen tilbage ned på hælene, hold overkroppen løftet. Tag et par rul med skuldrene. Begge retninger. Send så armene ud til hver side i vandret, og sving den højre arm ind under den venstre. Bøj albuerne, og lad håndfladerne eller håndryggene mødes. Så træk skulderbladene fra hinanden her. Hold ryggen rank. Og mærk, hvordan vi igen får skabt lidt plads op omkring skuldrene og en øvre del af ryggen. Du kan selv eksperimentere lidt med positionen i dine hænder. Det kan være, at du skal prøve at sende dem lidt tættere på panden eller omvendt lidt længere væk for at gøre strækket lidt dybere. Hvad end der lige passer til dig i dag. Slip lige så stille igen, før armen ud til hver side. Og så tager vi en modsat højre arme øverst. Bøj albuerne, lad håndflader eller håndrygge mødes. Træk skulderbladene fra hinanden. Hold ryggen rank. Og lige leg med positionen af hænderne. Læg mærke til, at du ikke ender med skuldrene helt op om ørerne. Hold dem tilbage nede på plads, så godt du kan. Og slip lige stille igen. Rul et par gange med skuldrene. Og send så højre arm op langs øret, bøj albuen, sæt venstre hånd på, og træk lige så stille armen lidt bagud, så vi prøver at få armen bag øret, og så kig op mod loftet. Hold højre arm, hvor den er, slip med venstre hånd, sving armen om bagpå. Og se, om hænderne kan mødes. Hvis ikke, så grib fat i en strop eller et bælte eller noget andet, og lige brug det til at lade hænderne mødes på den måde i stedet. Ellers så bare sørg for, at din højre albue peger lige op mod loftet, at du ikke begynder at runde i ryggen eller nakken, men holder den lige linje.
slip lige stille igen. Så tager vi en modsats af venstre arm op. Bøj albuen. Sæt højre hånd herpå. Træk armen lidt bagud. Skud brystkassen lidt frem. Og så kig lidt skråt op mod loftet. Så vi skaber plads. Vi åbner op. Og slip så med højre hånd, før armen om bagpå, og lad hænderne mødes. Der kan sagtens være lidt forskel på de to sider, så vær endelig ikke bange for at gribe fat i et hjælpemiddel, hvis du har behov for det. Heller hjælp dig selv til at få noget ud af stillingen, frem for bare at sidde og kæmpe. Og slip lige så stille igen. Rul endnu en gang et par gange med skuldrene. Og så er vi færdige for i dag. Det var lidt hurtig yoga for nakke- og skuldersmerter. Jeg håber, at du kan mærke, at der er blevet løsnet lidt op, og at blodcirkulationen lige er blevet øget lidt. Ha' en rigtig dejlig dag, og til vi ses igen. Namaste.